Det er en test. Det er en test. 1, 2, 3, testing. Så har vi ejeren. Det, kender I sådan en her? En flip? Kan du ikke en flip? Jeg har ikke fået at vide, hvor længe det skal være. En flip-kamera. Det er sådan en tog. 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 Ikke så hurtigt, ikke så hurtigt. Det er sådan en tog. Det er sådan en tog. Og derfor er vi glade for det. Så og det var den gang, der var det. Hej. Men Hvem har vi så på skærmen her? Jeg er ikke så god til sådan noget. Kunne du tænke dig at være med i, hvad hedder det her på TV2? X-Factor. Ja, ja. Jeg er utrolig god i sangstemme. Okay, er det noget, du kender? Jeg er synge. Ja, ja. Har du X-Factor? Ja, ja. Prøv at høre. Jeg har for eksempel lavet sådan nogle smoky eyes i dag. Prøv at se. Det er rent dårdyr, det her. Ja, jeg har været på make-up-kursus. Ja. Jeg sad faktisk så et tv-program, inden jeg tog herude, som åbenbart er det, der skal foregå her i efteråret i år. Det er noget med, at nogle kendte kunstnere, hvor jeg så kun kendte Jørgen Reimer, skulle finde en partner, de skulle synge duet med i tv. Det er DR's svar på X-Factor. Og det var en skræmmende oplevelse. Johnny Reimer, han fandt en dame, som var ansat som terapeut i et eller andet en kommune, et sted, hvor hun tog sig af narkomaner, hvor de sad og spillede guitar og rystede på hovedet. Hvem vil du gerne synge med? Jeg tror måske, jeg vil vælge... John Reimer? Ja. Ja. John Reimer, manden, der opfandt smølfsangen i Danmark. Jeg har været garderobe, da han spillede på Fævnsjælland. Da Johnny Reimer spillede på Fævnsjælland. Ja. Det her, det er simpelthen optaget, der går over i historien. Ved du, hvem du minder mig om? Når jeg ser dig nu? Ser du Desperate Housewives? Så kommer sin gamle bog. Nej, det gør jeg ikke. Kender jeg om sådan en? Ser du ikke det? Så passer det nok klart. Hver onsdag aften. Ja, hvad er det? Line, ser du Desperate Housewives? Kom nu bare ind. Ind i rundt, bare. Jamen, det gør jeg. Så hedder hende der, der har... Hende, der har de tvillingerne. Og... Ja, hvad er det nu? Nu ved jeg snart ikke at høre mere. Hva? Når jeg går i byen, så får jeg hele tiden at vide, at det ligner den og den og den. Og er det ikke går, så går i går, så kom min svigermor også og sagde, at jeg lignede et eller andet muskelløse. Eller... Nej, nej. Du ligner hende der. Hvad skal du hende? Jeg er så dårlig til at have et navn. Ah. Hanne? Hende der er fra Desperate Housewives, som har tvillinger og en lille pige og en mand, som ikke er rigtig klog. Hvad er det, hun hedder? Eva? Nej. Altså i filmen. Ja. Tørnes. Er der en anden? Hun er Tørnes, ja. Det er noget med fisk. Er du på Facebook med hende? Ah. Look-alike.
Er det ikke rigtigt, at jeg ved, godt, den der? Ja, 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 ja. Og Marianne, Marianne ligner hende faktisk ret meget, ikke? Ja. Det gør han faktisk. Ja. Hvad er det for et apparat, du har der? Det er en videokamera. Nå. Men, men... Så nu bliver jeg simpelthen optaget, vel? Ja. Om jeg kan lige finde, skal jeg finde ud af det? Ja, fordi det er ret rart. Det er rart at vide, så vi kan få sat et navn på Marianne. Se, hvordan hun ligner. Altså, hvis du havde været den rigtige, så har du bare haft, du har haft et job, og du har mistet dit job, og din mand har haft job, ligesom du har haft leukemi, og du har fået tvillinger, og ja, ja, hvad hedder hun? Vi undersøger lige, vi undersøger lige, hvad hun hedder. Hun hedder Linette. Han er rigtig. Hun hedder Linette. Hvad siger du så? Linette. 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 Hvad siger du så? Du har star quality. Go get Linette. Hun har star quality. Linette. Er det ikke rigtigt?